Hej alle sammen, velkommen til vores kanal. Jeg hedder Mia, og jeg vil gerne starte ud med at fortælle lidt om mig selv, om hvem jeg er, sådan så I ikke bare starter ud med en video, hvor I overhovedet ikke ved, hvem vi er. Emma har gjort det samme tidligere, det gjorde hun i går. Ja, i går, tror jeg. Så jeg vil bare starte med at fortælle lidt om mig. Jamen, jeg hedder som sagt Mia. Jeg kan lige så godt sige mit fulde navn. Det er Mia Keller Petersen, så ja, det er ikke så specielt. Jeg er 15 år gammel og har lige afsluttet 9. klasse på Ulkebøl skole på Als. Ja, jeg gik på linjen naturbevægelse og har været meget glad for den linje. I de 3 år jeg var den, og havde en fantastisk klasse med et fantastisk sammenhold. Det var virkelig dejligt. Så efter sommerferien, der skal jeg på efterskole, og jeg skal gå på Brødskovgård efterskole, fordi der er den her ridelinje, hvor man ikke skal have en hest med. Og jeg er som sagt rytter. Det kunne I sådan lidt regne ud, siden jeg skulle på en ride efterskole. Men ja, jeg er rytter og rider nogle gange hver dag, nogle gange er det bare sådan 3 gange i ugen, nogle gange er det i den her uge er det kun 1 gang. Så det er sådan lidt forskelligt fra, om det er ferie, eller om jeg skal noget, sådan, det er sådan lidt forskelligt. Men jeg har reddet rigtig mange heste i al den tid, jeg har reddet. Og måske kommer der også nogle vlogs ud fra stallen af, hvis jeg når det. Så ja, jeg rider, den hest jeg rider mest på, det er Tas. Han er 8 år gammel, og super dejlig. Ham har jeg reddet på i snart 3 år. Til november har jeg reddet på ham i 3 år. Det er sådan lidt vildt alligevel. Brugt 3 år i mit liv, og så forlader han bare. Nej, det kan jeg ikke. Gør det ikke. Så har jeg en lillebror på 12 år, han hedder Mikkel, og han kommer måske med i nogle videoer senere hen. Og ja, jeg er skilsmissebarn, og det har jeg været siden 2014, påskeferien der. Og jeg har boet i Ulkebøl, hvor jeg bor nu sammen med min mor og min moster. Så har jeg boet på en campingplads, det var lige efter skilsmissen. Og nu bor jeg her i Nordborg, og lige om lidt skal vi flytte længere ind i Nordborg. Og det skal lige siges, Nordborg er en røvsyg by. Der sker nada. Det eneste, der sker, det er 1 gang om året. Det er til musikfestivalen. Der sker så også en hel del. Og så er der ringtiden en gang imellem, men ellers sker der ikke rigtig noget. Det er sådan lidt røvsygt ellers. Så flytter jeg ind her, så det er måske første og sidste gang, I ser mig i det her værelse. Men når jeg kommer på plads og sådan noget, så hvis I vil, så må I gerne få en roomtour agtig rundt i mit nye værelse, fordi det er så stort. Vi var over at se det i går. Så ja. Ja, så ja, jeg er sådan lidt opsat med One Direction, og ja, og jeg har været fan af One Directions, ja, næsten siden de kom til. Jeg har været til koncert 3 gange her i Danmark. Ja, 3 gange. Første gang de var i Danmark, anden gang de var i Danmark, og 3. gang de var i Danmark. Så jeg har været både i Bankboksen, i Parken og i Casa Arena. Og det er jeg mega glad for, at jeg har oplevet. Jeg er så glad for, at jeg var afsted, og jeg startede første koncert, der tog jeg afsted med min bedste veninde. Det var min moster, der kørte os derop, og så tog jeg afsted sammen med min bedste veninde der, og så nogle andre veninder. Men vi havde ikke sådan rigtig nogen voksne, altså nogen over 18 med. Jeg sad så også på virkelig bagerste række. Det var virkelig vildt. De var så små. Det var mega nyttigt. Og så i Parken, der havde jeg så min moster med derinde, fordi min moster er sådan også lidt vild med dem. Altså hun kan godt lide noget af deres musik, og hun kan rigtig godt lide Liam. Sidste år, der havde jeg en anden veninde med. Hun kom faktisk og spurgte mig, sådan, hun er ikke sådan directioner selv, men hun er faktisk belieber, så det er sådan lidt, ja.
Så hun kom sådan hen til mig, ej Mia, skal vi ikke tage til One Direction-koncert, når de kommer til Danmark? Jo. Det kan vi gøre det. Så hun købte early entry til os begge to. Altså, jeg betalte selvfølgelig selv min billet, men hun købte dem bare samtidig, så gav jeg hende bare pengene. Det var meget nemmere. Og ja, så fik vi early entry, og vi kom ind for alle andre, så vi stod sådan på anden forreste række. Og det var virkelig bare heaven. Det var virkelig en af de bedste dage i mit liv. Det er en af de dage, jeg ikke vil glemme. Det var virkelig vildt. Så er jeg sådan lidt også opsat. Er sådan besat-agtigt. Jeg kan virkelig godt lide serier på Netflix. Og det er blandt andet, altså lige nu er jeg i gang med at se Gossip Girl. Ja, Gossip Girl. Og jeg har lige afsluttet Teen Wolf, og jeg vil bare ønske, at de nye serier, de kom på Netflix også. Så har jeg set The Vampire Diaries, The Originals. Har jeg set det? Det tror jeg ikke sådan rigtigt, at de er sådan mest populære serier. Så, men min yndlings er det er helt klart The Vampire Diaries, The Originals og Teen Wolf. Love them. Og jeg vil ønske de nye sæsoner kom på Netflix også. Det er bare mit sådan lidt, please. Så ja. Det er sådan lidt, hvad jeg havde fortalt om mig. Ja. Hej. Husk også at følge mig på Instagram, og selvfølgelig også Emma. Og vi har også lige fået vores nye Snapchat. Yay! Husk også subscribe og kommentere og like, hvis I gerne vil se mere fra os. Hej!